Jeg har ramt 10 subs. Oh my god. Det er jeg rigtig taknemmelig for. Og ja, mig og Mathias, eller Mathias og jeg, vi laver måske en, kom måske, husk det, en 1000 degree hot knife video til 10 subs special. Fordi at jeg ramte 11 subs, og Mathias han ramte 10 subs, så ja, vi laver måske sådan en video, kom måske, vi er ikke helt sikre endnu. Men ja, der kommer i hvert fald muligvis nok en 10 subs special op på, altså både på Mathias' kanal og min kanal, så det skal nok blive fedt. Ses i min næste video. Hej hej.